Hvad så, Mark? Det stinker der måde at lave kaffe på. Nej. Siger han vel ikke på film? Jeg er spændt. Jeg er meget spændt. Meget, meget spændt. Er du spændt på kaffen eller på turen? Det er kaffen. Nå, ikke på turen. Det er jo det indledende, indledende filmeri, det her, du skal sige. Jeg glæder mig til turen. Jeg glæder mig til turen. Men jeg overvejer at springe over disken, nikke hende en skalle, og så overtage pladsen, og så lave en lidt bedre kop kaffe. Selvfølgelig. Så Mark, sidst vi snakkede sammen, der sad vi i lufthavnen og brokkede os lidt over kaffen. Hvor er vi kommet hen nu? vi er i centrum af Washington ved Det Hvide Hus. Ja, hvad sagen? Det er da også lige der. Med Starbucks-kaffe. Med Starbucks. Ja. Vi støtter lokalsamfundet. Det er rigtig stort, det her. Men kan du holde dig vågen med alt det kaffe, eller? Jeg har drukket nok. Er du lidt presset nu? Ja, nu er jeg lidt presset. Det er stærkt. Nu skal jeg lige have et billede af The White House. The White House down. Jeg springer i luften nu lidt. Vi filmer. Rune, han tager nogle gode videofilm, hvis det er rigtigt, hva'? Ej, hvor er det godt. Altså, jeg er simpelthen så glad på jeres vej. Jeg synes, det er så fedt. Hej, Rune. Hej, hej. Nej. Har du også sovet godt? Ja, så fint. Så fint. Ej, en fin børn. Er du ikke så god til det der? Jo. Nå, Mark, så er vi her igen. Så er det ikke mørkt længere. Ja, vi har trækket med en fiber, kan jeg mærke, i min venstre baglov. Det er ikke godt. Det er ikke godt. Der er en lille lort ind der. Så er vi ude at køre på bro. Så er vi ude at køre på en mindre bro. Det er vi godt nok. Morgen. Er du klar? Jamen Thomas, han er sgu ikke helt med på vores idé. Nej. Det er han sgu. Alright. Det vil sige, når du så bander lidt over ham nu her, skal vi så tage lyden af, når vi klipper filmen sammen? Ja, det tænker jeg lidt. Ja. Det forstår jeg ikke. Nej, men han er jo i Italien, og han er jo hele prioriteterne allerede der, ikke? Altså, vi er her, han er der. Ikke? Nu skal vi ned og have kaffe. Nu skal vi ned og have kaffe. Rise up coffee. Let's go! Six.
nu købt en station. Det er den der. Yes. Er vi der? Ja. I din seng? Ja. Okay. Har du plads nok? Ja, jeg synes, der er lidt lille fod ind måske, men nu er jeg lever. Nu må du lade være med at strække dig jo. Ja, det er fint. Nu må jeg lige se. Bare jeg stille derinde. Har du tapen ved hånden? Om jeg har tapen ved hånden? Ja. Er du klar til at sove? Overhovedet ikke. En gang politimand, altid politimand. Jeg forstår ikke, hvorfor den fede skal ligge på den dårlige madras. Hvem skal ligge der? Anders, sådan til Vernekagen. Mark, gider du ikke være stille derinde? Mark, vær stille. Jeg gider ikke igen i aften.